Jeg ved ikke, hvad man laver sådan. Okay, den er startet. Halløj. Nu skal vi lave et review på Svaneke Bryghus. Bedste i branchen på Bornholm, og det siges. Og vi kører, hvad der hedder Juicy Island IPA til at starte. Og vi har gået faktisk all in i den her episode, og fanget os også glassene oveni. Svaneke Bryghus ølglas også. Og de har lige været i fryseren nu. Hvilken har du valgt? I har valgt Juicy Island? Ja. Skal jeg så også lige køre den? Ja, vi kører den sammen. 36. Jeg lige få lidt skumdannelse på den, tænker jeg. Skumdannelsen er okay, synes jeg. Den er meget, den er hazy. I farven lidt havtorn, ja, der er, synes jeg. Ja. Det er godt, det er godt. Der er ikke så meget set her. Jeg er ikke helt med over det jo. Er det noget, man siger, står man ind? Den er sgu bare orange. Duften er meget frisk. Jeg vil godt bede kameramanden om ikke at snakke, mens vi laver øl. Hold din kæft. Super dejligt. Ellers så stopper jeg med at filme. Nu når vi er i gang. Skal vi lave det dufter meget frisk, lidt frugtigt, vil jeg sige. Den er lidt som faktisk Herslev Bryghus hazy i bag. Så jeg kan godt have den på. Skål derude. Hvad var koldere? Den smager ikke af specielt. Vi havde den ikke så lang tid i køleskabet. Det der køleskab er seriøst også virkelig varmt. Men lidt frugtig, den er lidt frugtig på tungen. Den er ikke særlig bitter overhovedet. Meget nem øl. Vent lige. Den smager af mindre end jeg forventede. Den er sådan lidt vandet i smagen, synes jeg. Men den er lidt juicy, men den er lidt vandet. Det smager lidt som om, hvis man havde taget den her, og den havde stået ude, måske sådan her solid sådan 42 minutter. Ja, den er ikke særlig karboneret. Kom lige med en final rating. Jeg giver den 7, tror jeg. Jeg giver den Loki 6 eller sådan noget. Eller sådan noget. Hvad siger du, Julie? Er det lige en OG's med? Nu er det sådan en her god sommerdag, ikke også? Og man sidder her og nyder, så skal vi lige... Når man er her på solskinsøen Bornholm, jeg vil gerne give den faktisk også 7. Vi har jo lige nået at løbe 10 km vej i Bornholmske landskab. Tak for det. Så kører vi øl nummer 2 i den her korte ølreview. Vi har simpelthen 3 øl, som vi skal smage i dag. Og igen i vores et nyt Svaneke ølglas, dem har vi jo købt flere af. Så og det er de også sådan skolde jo. Og der er det en belgisk blond, og igen er den hazy igen. Det har jeg lagt mærke til, at det er jo også... Det kan meget godt lide det derovre i Svaneke faktisk, når de har den der hazy tåget farve jo. Men det er jo meget sådan lidt trendy, føler jeg. Der er rigtig mange, der gør nu. Ja, altså specialøl, det er næsten men de siger heller ikke det hazy. Man forventer det bare lidt på en eller anden måde, ikke også, når det er specialøl. Og den er igen house, altså nærmest præcis en identisk farve, ikke? Altså, skål. Skål du. Den er faktisk sjov. Og man kan jo virkelig smage vedel. Det her, det er virkelig en øl, jeg godt kan lide. Når jeg er rigtig glad for vedel, altså som der er modsat blank, ikke er lige så sød, sådan en rigtig god gammeldags vedel, det er jeg virkelig glad for. Hvad er det, vi kender også? Den her, den vil jeg give en 8-9 ud af 10. Altså for vedel 9 ud af 10 for mig, kan jeg godt mærke. Det er virkelig en 8 ud af 10, for den er måske lidt for vandet. Den er ikke helt kraftig nok i smag. Jamen igen, jeg synes faktisk, de er lidt tynde i det. Og de er meget ukarboneret, det tror jeg sgu gøre noget ved det. Ja, i forhold til at være æret, ikke? Altså, men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det, fordi de rører hurtigt ned på den måde, ikke? Jo, men altså, jeg synes, det er en lækker øl. Det er en lidt drikkelig øl og en god hvidøl. Jeg giver den 8 ud af 10. Hvad giver du ud af 10? Jeg giver den 7,5. Jeg synes, den er bedre end Juicy Island. Det synes jeg også helt men jeg glæder mig rigtig meget til Bingo Kringgården, der kommer lige om lidt. Ja, den skulle faktisk være vildt god. Den er. Så hvad hedder det? Stay tuned. Cheers. Nu har vi en Bingo, Mexican lager. En mexicansk øl, hvilket er ret sjældent for mig. Ja. Den ser sådan her ud. Virkelig klassisk Svaneke bryggeri design. Og igen en hazy faktisk. Det er vi faktisk rigtig glade for, men det er meget moderne med hazy. Det er det ved. Der spiller jeg måske en lille smule. Det er meget moderne, især altså i specielle øl her nu her for tiden, ikke? Altså. Men det kan mindre hazy end de andre, Loki. Ja, men den er lidt klar. Ja, helt klar stadig. Det ligner lidt mere end det, altså pilsnerfarven, ikke? Jo, 100. Ja, skål. Ja, meget neutralt. Ja, men den er tykkere end de andre. Ja. Altså i forhold til vedølen, den belgiske vedøl og Juice Island IPA'en, der er det her helt klart den mere tyk. Ja, men en meget lys øl, vil jeg sige. Ja. Man kan godt mærke, altså man kan også smage humlen. Der er lidt humlesmag, men den er ikke særlig intens, vil jeg sige. Ja. Og lidt lime. Altså det er jo en lager. Og i forhold til at være, altså lager, de er jo kendetegner ved at have lidt mere stærk smag i det, vil jeg sige. Ja, både. Men altså, jeg vil sige, det er en meget let drikkelig øl.
Den kan godt få en 7,5 for mig, men det er ikke fordi den er dårlig øl, det er bare, at den er lidt for sådan, upersonlig for mig. Den er lidt for neutral, vil jeg sige. Ja, der synes jeg 7,5 er et godt sted, men lad mig lige smage igen. Ja. Den er 1,5 minutter lang. Kom med en rating for helvede, den er snart 2 minutter lang, der video. Den her giver 8 til 8,5. 8,5, ja. Deromkring. Fordi jeg synes, jeg kan godt lide, at den er tykkere. Men det der er lidt sjovt, det er, at de andre er tyndere, men de har en mere tåget farve. Ja. Typisk er de tåget jo mere stærke, eller smagen er mere kraftig. 100%. Men jeg vil sige, det er den sidste øl fra Svanike, vi har lige nu. Ja. Og så vil jeg sige tak for i dag. Jeg håber, alle har en god weekend. Og skål. Cheers, man.